stranden, og jeg føler mig sådan en helt strandbabe. Der er sand mellem mine tæer og palmetræ omkring mig. Og der er de! Der er jetski! Det er lige det, jeg ønskede, der skulle ske. Jetski, lad os komme ud! Ja! Yeah! Det er fedt. Det er så fedt at være mig.